Hvordan gør man udmødelsen totalt imod en oprykker? Jo, det kan man slå op på siden Peter Madsen og blive klogere på. Det bliver i hvert fald ikke gjort mere flabet, end da han bagom støttebenet sendte Sønderjyske i bad med en syngende 6-0 lusse. Det er totalt ydmygelse af Sønderjyske.